så siger han følgende til mig. Gitte, jeg er lidt træt af, at når jeg er ude og se dig undervise, så fyrer du al din energi af. Og hver gang du kommer hjem til mig, så er det udskidt karklud henne på sofaen. Hvis jeg i hvert fald husker den sætning, jeg er villig til at se det her på en ny måde. Det jeg gør, det er, at jeg inviterer lige pludselig et helt sig selvbord af muligheder i stedet for. Fordi hvis du bytter din livskvalitet ud med en løncheck hver måned, så begynder kroppen at sige, hallo, du er ikke tro over for dig selv. Hvordan kan det være, at den siger bip, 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 og så den lige pludselig siger bip, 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 bip. Og så forklarer Jørgen så, at det er sådan, så blinde mennesker ved, hvornår det er rødt, og hvornår det er grønt. Hvorpå Angie, hun udbryder, oh my god, blind people can drive in Denmark. Oh ja. Faktisk størstedelen af mit snart 40-årige liv, der har jeg tidsstyret. Og jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg blev ved med at være stresset, og hvorfor jeg blev ved med at være syg. På trods af al den broccoli-smoothie. Indtil jeg fandt ud af, at tidsstyring, det virker ikke specielt godt, når det handler om at tage vare på os selv. Men det gør energistyring. Og det er det, jeg har oplevet, når jeg er ude i virksomheder og også i mit eget liv, at når vi virkelig sætter 100% fokus på energistyring, så bliver vi bare meget mere produktive. Fordi vi kan ikke hælde fra en tom kande. Jeg kunne så godt tænke mig at være den der mor, der står med spæltbollerne om søndagen. Og sidst jeg skulle lave laks i fad, vi har sådan en fad med sådan en sivkur rundt om, så kom jeg lige pludselig til at lugte, at der var noget brændt i vores køkken. Så havde jeg sat sivkurven med ind i ovnen, ikke? Så det handler bare om at sige, okay, hvor er det godt, at jeg ikke er god til alt. Fordi så er der en hel masse, vi kan grine af. Så i stedet for, at jeg siger, hvad har jeg tid til at proppe ind i min kalender i dag, så siger jeg, alt hvad jeg laver i dag, der kræver meget energi af mig, det er rød zone. Alt hvad jeg laver, der kræver mellemenergi af mig, det er gul zone. Og alt hvad jeg laver, som jeg direkte lader op af, det er grøn zone. Så handler det om at få trafiklyset til at skifte farve. Succesrige mennesker, det er mennesker, der er lige så bange som alle de andre. Det, der er forskellen, det er, at de siger, ja, jeg er hamrende bange, men jeg gør det alligevel. Men det, jeg fandt ud af, da jeg lavede, hvis ikke jeg var bange, så ville jeg, det var, at det i virkeligheden handlede om, det var, at jeg var meget bange for at blive afvist. Hvor arbejder du i din genizone? Tør du at stå ved det? Og hvis ikke du tør at stå ved dit geni, så snyder du os andre. Du snyder os for den bedste udgave af dig. Tak for i dag. Tusind tak. Tak. Jeg synes, det var fantastisk. Jeg synes, at det var en utrolig glad, positiv måde, at hun kom ud med sit budskab på, Gitte. Og jeg sad og tænkte hele tiden, det her, det går jeg hjem og gør med det samme, jeg kommer hjem. Det var nede på jorden og i øjenhøjde med os alle sammen. Og der var ikke noget, hvor man tænkte, at nej, nu bliver det for helligt, eller nej, det kan jeg roligt lægge en distance til, for det vedrører ikke mig. Det var så nærværende, og ja, jeg får lyst til at gå hjem og prøve det hele af med det samme. Jeg tager specielt det der med blinklyset, eller med rød og gul og grøn med hjem, fordi det matcher rigtig meget mig som menneske, og matcher mit arbejdsliv rigtig, rigtig meget. Ja, super godt.